Poul Erik Jacobsen ønsker at hjælpe andre, der er i samme situation som ham. Derfor holder han oplæg for eleverne på Social- og Sundhedsskolen i Aarhus og i forskellige pårørendeforeninger i byen. Jeg ved, du er også ude at undervise omkring det at leve med en dement. Kan du fortælle lidt omkring det? Sociohjælpere og socioassistenter, de kan tilvælge et fag, der hedder demens, på deres uddannelse. Og i den forbindelse havde underviseren synes, at det kunne være en god idé at få en pårørende ind, i stedet for at man bare fik teorien og måske besøgte nogle institutioner, hvor der også var demente. Så hun spurgte, om jeg var frisk på at fortælle om, hvordan det var at være pårørende. Og det har jeg gjort et par år efterhånden. Og jeg tror, jeg har holdt 10-11 oplæg indtil nu. Så jeg har lavet sådan et lille PowerPoint-show, hvor jeg egentlig går igennem, hvordan det er at være pårørende, hvordan dagligdagen er, og i det hele taget. Kom hele vejen rundt. Ja. Og det har jeg jo så opdaget, at det synes de studerende er rigtig dejligt at høre en fra det virkelige liv. Det er først nu, Poul Erik Jacobsen har overskud til at hjælpe andre, der er i samme situation som ham. Han fortæller hvorfor. Fordi når man får demens ind på livet som pårørende, så er de første 4-5 år for mit vedkommende går med at bearbejde det og have energi i det hele taget til at beskæftige mig med andet end lige gerne. Man kan føle sig enormt mentalt træt, når man er på hele tiden med en person, der har demens. Så det er først inden for de senere år, jeg sådan er begyndt at have overskud og lyst til at prøve at, hvad skal man sige, egentlig prøve at hjælpe andre pårørende altså fortælle dem om ting, jeg har gjort, som virker hjemme hos os, og så kan det være, at de har glæde af det. Poul Erik Jacobsen er også i gang med at lave en hjemmeside. På hjemmesiden fortæller han omkring sit liv sammen med Gerda. Formålet er at hjælpe andre pårørende til demente. Poul Erik Jacobsen forventer, at hjemmesiden er færdig ved nytårsskiftet.